Og efter anstrengelsen, så har du endelig vundet den første level. Og det der HQ, vi ser der, det betyder så Harime Q. Og det er altså nogle point, man får, hvor efter hvor meget man ligesom tænker sig frem til nye ting. For eksempel her, et godt eksempel på det, når man skal bruge den her slange armgrebningsting her, til at kunne få fat i nøglen her, og så får man nogle point ud af det. En anden udfordring kunne være så, når man skal bruge en nøgle til at kunne åbne en dør med. Og et andet eksempel her, hvor man skal ligesom ryste et træ. Og nogle af de her ting, det har sådan nogle belønninger for. For eksempel, når man ryster på træet her, så kommer den her fugl. Den her fugl, det gør så, at den smider nogle mønter ud. Og det gør så, at man kan købe nogle forskellige ting i starten her. Her kan man så købe nogle tips og tricks. Man kan også købe noget liv. Et eksempel på tips og tricks, man kan få, det er sådan nogle, man kan få her. Sådan der, at man kan få sådan noget hjælp til, hvordan man gennemfører banen med. Og så kan man blive ved på den her måde. Så går vi videre til en level her, jeg gerne vil vise jer. For at se, hvordan ligesom det fungerer i praksis. Men altså, nu vil jeg helst ikke vise, hvordan man vinder det her level, så jeg bare lige vise, hvordan det fungerer. Så, og i hver level, så skal man have fat i de her skatte nu. Fordi at efter man har snakket med Barbaros, så skal man få fat i de her skatte, som indeholder en af hans egen dele, altså en af hans del af hans krop, hvor man så kan få ham samlet. Og efter man har fået ham samlet, så jeg har ikke spillet skud endnu, fordi der er en fortsætter stadigvæk. Men altså, som så her, så der monsteren der, den der firemonster, han fejrer alle de fodspor væk. Og det gør så, at hvis man ikke er et sted, hvor der ikke er fodspor, så kan han altså fejre væk, og så har du tabt spillet.
Og på den måde skal man ligesom finde ud af, hvordan man klarer levelen, og hvordan man kan gøre det. En ting, jeg gerne vil vise jer, det er så ham her, Matty, hedder han. Og han hjælper dig med at finde nogle forskellige skatte. Og de her skatte, de indeholder så nogle ekstra materiale. For eksempel en eller anden film, eller et eller andet kort. For eksempel et billede eller noget. Så og hvis man betaler en del penge på det, så gælder det så om at finde alle kort og sådan noget. Som en slags samling. Og det er faktisk meget sjovt, fordi nogle gange så får man også nogle ekstra. For eksempel kan man få ham her Matty til at gøre det, at han hurtigt kommer med skattene, og man kan også gøre, så man løber hurtigere, hvis jeg husker rigtigt. Eller man får bedre chancer for at finde bedre skatte, og så videre. Så det var meget sjovt at se det her. Så at sekvensen er, hvor de prøver på at fange skatten, men det kan de ikke. Så kommer Rose her og bare pludselig tager de andre. Men jeg synes, det er lige sådan et eksempel på, hvad man kan få her. Ja. Det næste, jeg gerne vil vise jer, det er så en fyr, jeg kan ikke huske, hvad han hedder, fordi at det er sådan et svært navn her. Men altså, ham her, her skal, gælder det så om at ringe med ringklokken, hver gang der kommer en lyd ud af det, og så følger du med rytmen her. Det er faktisk meget sjovt. Og så får man en belønning ud af det. Og hvis jeg lægger mærke til det, så er det her fra det gamle NES-spil, som Capcom har lavet. Og det, altså, det er jo så et eksempel på Mega Man 2, tror jeg det hedder. Men nu skal I lige se, hvad der sker. Det er faktisk meget sjovt. Men altså, nu har Vicky fået level up her. Og det betyder så, at hun kan indsamle flere mønter end nu med ringklokken. Og jeg kan teste noget mere. Men nu til mine point, jeg vil give. Det var så den for den her gang. Jeg vil gerne lige give den her spil 10 ud af 10 igen. Fordi at det er ikke en helt almindelig strategispil. Fordi det her spil, der handler det virkelig om at tænke sig om, inden man handler. Fordi hvis man hvis man kommer til at dø i det her spil, så skal man starte helt forfra igen. Og det gider man altså ikke, fordi når man er ikke nået så langt. Så og så har der også den der 3D med et tegnefilmsagtigt noget der. Og det synes jeg faktisk, det ser meget sjovt ud. Og det synes jeg også, det ser flot ud, fordi det passer virkelig godt til det der pirat tema der. Så derfor 10 ud af 10. Og det var så det for den her gang. Jeg håber, I kunne lide den her anmeldelse, og husk at gå ind på snyd.dk, og som står over på højre side. Og også gå på min blog, som også står på højre side, så vi ses.